Ja, det vi skal arbejde med den her uge, det er blandt andet, at vi skal kigge på de borge, som vi har her i, som er meget kendetegnet for Vesthimmerland, Fyrkat og Aggersborg blandt andet, og for at finde ud af, hvem bygger de her borge. Og der har der været en del diskussion blandt historikere omkring, om det er Svend Tveskæg, eller om det er Harald Blåtand, der bygger disse borge. Og deres diskussioner bygger på en masse historiske kilder, og det er disse kilder, som vi så også skal gennemgå. Og der skal I finde ud af, hvordan de bliver brugt i de der diskussioner, og i øvrigt så skal I lave et kort, eller en ost til et lykkehjul, som man så kan dreje rundt på, og så bagefter skal vi kunne svare på, hvordan den kilde er blevet brugt i den sammenhæng. Den første dag, den stod i skolens tegn. Vi havde matematik, hvor vi skulle prøve at kigge på de forskellige borge og se, hvordan de er tegnet. Først så tegnede vi selv en plantegning over borgerne, og derefter så skulle vi prøve at lave beregninger via cosinus- og sinusrelationer for at se, hvordan borgerne, Fyrkat, Aggersborg og Trelleborg var i forhold til hinanden. Og det var det, den første dag, den gik med. Dag 2 var vi på Vesthimmerlands Museum, hvor Broder Berg brugte tid på at først introducere os, hvordan et museum det fungerer. Derefter så viste han os rundt på museet, så de forskellige ting, der var rundt på museet. Blandt andet den del om vikingetiden og om Aggersborg. Derefter kom vi ind, hvor arkæologen Simon fortalte os om, hvordan arkæologiske udgravninger foregår, og hvordan de bestemmer forskellige ting, og hvordan man kan datere bygninger. Derefter så viste Simon og Broder os forskellige ting, de har fundet rundt om i grave fra vikingetiden. Det var blandt andet smykker og ting fra et skrin. Derefter så fik vi blandt andet lov til at prøve en autentisk ringbrynje, som menes at skulle være ligesom den, folk brugte i vikingetiden. Vi fik lov til at prøve at skyde med bue og pil. Alle var ikke lige gode. Der var nogen, der kunne finde ud af det, og så var der nogen, der ikke var så gode. Men der var også nogen, der ramte plet. Første del af tredje dagen den blev brugt i billedkunstlokalet på gymnasiet, hvor vi skulle lave de oste, som skulle blive til et lykkehjul i slutningen af ugen. Anden halvdel af dagen den blev brugt i bus rundt om i Vesthimmerland, hvor vi så på forskellige udgravninger fra stenalderen. Dag 4 blev brugt rundt om i Nordjylland, hvor vi først var på Fyrkat. Vi så et vikinghus, som det formentlig havde set ud i vikingetiden. Vi så Fyrkat, hvordan borgen var befæstet, voldgraven rundt om, hvordan det hele var bygget. Og samtidig så brugte vi noget af tiden på at måle op, så vi kunne se, om de tegninger, vi havde lavet i matematiktimen den første dag, passede med de virkelige mål. Der blev både målt på nye måder og på gamle måder. Derefter gik turen til Lindholm Høje, hvor vi skulle se, hvordan vikingerne begravede deres døde. Vi fik en masse ting fortalt om, hvordan det formentlig har foregået i vikingetiden med begravelse. Vi så, hvordan der var mange grave, som var rundt omkring ved det, man kalder Lindholm Høje. Blandt andet var der skibsgrave, som er meget specielle. De har også prøvet at illustrere, hvordan den grav formentlig har set ud lige inden afbrændingen. Hele området det var lavet i miniatyrformat, så vi virkelig kunne se, hvor stort det egentlig har været dengang. Der var også en masse fund derfra, skeletter, smykker og potteskår. Derefter tog vi på Aggersborg, hvor vi skulle gøre de samme ting, som vi havde gjort på Fyrkat. Vi skulle se på, hvordan voldene var bygget, hvor stor voldgraven var. Vi skulle kigge rundt på området, se om vi kunne finde nogle specielle ting ved det. Og derefter skulle vi prøve at måle det, ligesom vi havde gjort på Fyrkat. Dag 5 var vi alle sammen godt trætte efter den foregående dag, men vi skulle alligevel have samlet de sidste ting. Vi skulle have lavet lykkehjulet færdigt, puttet alle de sidste oste på, og det hjalp vores kære pedel også med. Vi skulle også lige have malet de sidste brikker færdige, og det sørgede vi så for at få gjort. Vi havde også skulle skrive nogle kilder og være kildekritiske om dem, og det skulle vi også have skrevet færdigt. Men til sidst så var lykkehjulet færdigt, og kilderne var skrevet, og det var klar til at dreje rundt. Desuden havde vi også besøg af
arkeologen Bjarne, der fortalte om hans teori om, hvordan borgen var bygget. Nogen var enige, nogen var ikke helt enige, men det var meget spændende at høre fra en arkeologs side.